guy. Det er vigtigt. Okay, lad os med mod næste gang. Ja, okay. Rene. What the fuck? Her. Så bare få det overstået. Hov. Jeg kæmper knap. Nello, jeg har et lille hurtigt spørgsmål til dig, ikke? Ja. Hvorfor vil du så gerne have dem ud? Fordi vi ikke kan lide dem, og de taler ikke i chatten. Jeg forstår ham godt. Jeg ved ikke, hvem det er. Er det bare random? Helt random? Ja, sig rød, sig rød. Ej, det er også red. Prøv at tænke på, hvor nemt vi gør det på kælderen lige nu. Eller kældersene, de skal bare have et dobbelt kæld. Men mindre det var vildt. Jeg er lidt glad, om jeg taber det. Jeg for kæft, hvor er I nederen? I forklarer ikke, hvad det er. Der skal I bare sådan, vi tror det er dig. Nej, garbage man, bro. Christian, ja, Du kan ikke sige, what the fuck, som om du ikke kan dele det her. Og det er jeg ikke. True. Jeg vil ikke... You can answer, how do you see my dad's latest? Ja. Hvad? If I answer, how did you see my dad's latest? Hvaaah? Hov, ham kender vi heller ikke. Ja, hvem fuck er Pingu? Hvorfor starter vi en band med alle mulige randoms? Jeg tror, vi gjorde Discord. Vi snakkede over PlayStation, så vi... ja. Også, fuck det. Jo, AK online. Snakker de over PlayStation? Ja. Yeah. De kan fuck af. Ja. Jeg ved ikke engang, om AK har Ud med dem. Nej, men... Ud af landet. Ja. Yeah. Nu. Hvordan, let's go. Red and blue! Jeg skulle sige, red and blue. What the fuck did I do? Red and blue! De sidder sikkert på deres mobiler og tænker, hvad fuck sker der? Ej, de er mobiler, de er ikke mobiler. De må montere på PC. Og så vinder vi. Det synes jeg her. Åh. Og så siger de, så sker Nello, de var på kage. Jeg dør nu. Åh, hvad havde du været? Men mjøl vi stadig, men jeg har ikke tænkt, okay. Ja, men det er lidt meget, det er lige meget, vi skal bare det overstået. Ja. Sagde hun også i går. Let's go. Georgia må bare tænke, fuck det her spil. Georgia. Babe, gør det, gør det. Eller ikke Georgia. Georgia, more like Georgie. West Virginia. Georgie. Kaffe. Pingu, no. Dead man. Okay, jeg er der en post, og spise dræb ham. Ja. Dræb ham for øjnene af os, og så vurder vi ham ud. Nej, så vurder vi den anden ind ud. Please gør det. Nej. Dræb den anden foran øjnene på ham, og så når han siger, vi har sol i ham, der gør det, så siger han, du gjorde det. Nej, vent. Dræb mig, imens jeg står ved ham, og vi alle sammen står, og så vurder ham ud, og så siger det er blue. Hvem er det, der er imposters? Hvem er imposters? Lad os få det overstået. Er det ikke mig, hva'? Okay, det kunne bare være sjov. Nej, det skal vi lige gøre, What now? Nej, lad os lige gøre det. Nothing. Blue voucher for red. Skal vi ikke lige gøre det der? Kunne det være sjovt? Nak mig og så sige det blue. Det er meget sjovt, det du siger. Please, det er meget lad os lige gøre det. Okay. Hvem er imposter? Hvem er imposter? Ja, det er ikke mig. Det er heller ikke mig. Der er ikke nogen master imposter. Bjarke? Vent. Vent! Bjarke? Er de imposters? Er de... Nej, det er ikke mig. Det er ikke mig? Nej, no way. Okay, jeg flækker. Jeg flækker grenen. Jeg brækker nakken på mig selv. Det er sgu da nu. Det var på opløb!
Man kan ikke gøre, hvad vi siger.